Hej Dan. Jeg vil gerne høre, om du vil tage mig med til landskamp mod Slovakiet. Kan du prøve at fortælle, hvad der sker, for når du tager for hjemme for dig? Hvad så? Jamen, jeg sidder faktisk på mit arbejde og bliver ringet op af assistenttræneren. Han spørger, om jeg kan være ude i lufthavnen om halvanden time. Jeg tror, klokken var 11 der, og vi skulle mødes derude halv et. Ikke ude i lufthavn, undskyld, ude på DBU Allé, ude på deres hovedkontor. Mm. Der vælger jeg så at tage hjem fra arbejde og tage hjem og pakke en taske med nogle støvler i. Mødes derude. Jeg vidste ikke rigtig, hvad jeg gik ind til, om jeg skulle tro på det her, eller hvad fanden det var, der skulle ske. Men vi mødtes derude, og pludselig så jeg, at der stod security og sådan noget, da vi ankom. Så jeg tænkte godt, okay, det er virkelighed det her, ikke? Så mødtes vi derude, kan jeg huske, og blev sat ind i sådan en taktikform, hvor hele staben omkring holdet og fyser og sådan nogle ting var. Og så kommer John Fax ind ad døren, så siger han, drenge, jeg er jeres nye landstræner, og I skal spille en kamp mod Slovakiet i morgen. Og vi sad der, jeg tror vi var 22 spillere. Vi kendte ikke rigtig hinanden, men havde selvfølgelig set hinanden. Og så sagde Faxe der, jeg fortalte kort om processen og om hvad der skulle ske. Og så blev vi så eskorteret ud til lufthavnen derefter. Ikke ud til Kastrup, men ud til Roskilde, fordi det skulle være så hemmeligt som muligt. Ja. Vi blev så eskorteret derud, og da vi ankom derude, så var det ikke så hemmeligt. Der stod i hvert fald en masse journalister med kameraer, ja. Som stod og filmede igennem hegnet, kan jeg huske. Og på vej op i flyet, der kan jeg huske, at jeg filmer flyet og lægger en video op, hvor jeg lige pludselig får, jeg tror jeg modtager lidt over 100 kommentarer på den der video der. Det er helt vildt, hvor folk skriver alverdens ting. Ikke? Ja. Vi flyver så og kommer der ned og lander. Da vi lander ned i lufthavnen, der står der også en masse journalister og sådan noget, men ikke så mange. Jeg ved ikke, hvilken lufthavn det var, men det var sådan, det var meget hemmeligt, føler jeg. Og så bliver vi så eskorteret ud til hotellet, hvor det virkelig går op for en, okay, det er stort det her, fordi der, jeg tror, der står 30-35 journalister med deres kameraer, udlandske og danske, og ligesom, jeg filmer det her. Og da vi træder ned af bussen og på vej ind mod hotelværelset, der kan jeg bare huske, at man har et kamera op og stukket direkte op i hovedet, og det føles ret vildt, og man ved ikke rigtig, hvordan man er landet i. Og så kommer vi så op på hotelværelset der, og har et kort briefingsmøde, og får noget aftensmad og sådan noget, og så er det egentlig bare godnat og i seng. Dagen efter har vi en kort træning om morgenen, hvor John Faxe lige gennemgår nogle taktiske ting, hvad man nu kan nå før en kamp. Ikke? Ja. Lidt hård træning, kan jeg huske faktisk, i forhold til, at vi skulle spille om aftenen. Og jeg tror faktisk, folk var rimelig trætte efter den træning der. Men vi træner så der, og så bliver vi så kørt tilbage på hotelværelset. Får noget frokost og sådan noget. Og så har vi taktikmøde. Derefter. Og så er det ligesom bare op på værelset og slappe af. Mm. Og der kan jeg huske, at jeg tænder min telefon. Det er faktisk først der, jeg åbner min telefon. Og der ser jeg bare mig selv på forsiden af BT og Ekstra Bladet. Landsholdsspillere står frem og alle mulige alverdens ting. Og, ja, sådan nogle ting. Ikke? Mm. Og der går det op for mig, okay, det er sgu også stort. Fordi man havde lidt, det var lidt svært for mig at fornemme, hvor stort det var hjemme i Danmark. Ja. Men jeg kunne forstå, at det var en stor ting, og alle snakker om det. Og så, så kan jeg jo så slukke telefonen igen og prøve at lægge mig til at sove, men det kan jeg ikke. Vi skal så mødes nede i lobbyen, jeg tror det var 6-tiden eller sådan noget, hvor derefter var afgang til Slovakiets stadion der. Vi kommer så derud og klæder om, og der er egentlig
det er en ret underlig stemning, der er, fordi folk glæder sig, men folk er også pisse nervøse, ikke? Over, hvad der skal ske. Så ja, går kampen bare i gang, og vi står der og synger national sang lige pludselig. Det er lidt urealistisk, og man kan ikke rigtig forestille sig, hvordan man står midt i. Men kampen går så i gang, og kampen jo viser sig så gå godt, og jeg kommer ind med en halv time igen, og ja, det er bare en vild oplevelse. Taber så 3-0, og det føles jo som en sejr, og det gjorde det også efterfølgende, hvor Jesper Møller, DBU-formanden, kommer ind og lykønsker os, og jeg kan bare huske, der er en helt vild stemning i omklædningsrummet, og ja, det var stort, og det er noget, man det kommer aldrig til at glemme. Og få overrakt den her DBU-nål af Jesper Møller og sådan noget. Og får man det? Ja, det fik jeg. Sammen med landsholdstrøjen, ikke? Får man 2 trøjer? Nej, jeg fik kun 1 trøje. Kun 1? Ja. Okay. Men vi fik så valget om, at vi kunne vælge at bytte den med nogle af Slovakiets spillere. Men jeg valgte ikke at bytte den, jeg ville gerne have den hjemme, ikke? Ja, ja. Men jeg spurgte selvfølgelig alligevel deres største stjerne, vi måtte få deres tøj. Ja. Han har så lovet... Er det hamsik eller hvad? Ja, ja. Han har så lovet trøjen ud til en anden. Ja. Jeg fik dog et billede og en selfie i stedet for. Ja. Men ja, det var egentlig det op til kampen, kan jeg huske. Ja. Og hvad så? Så tager I bare hjem samme aften eller hvad, med fly eller hvad? Nej, så har vi sådan en kort møde efter kampen, kan jeg huske, på hotelværelse. Hvor der er jo den her Wales-kamp også, om lørdag, mener jeg. Ja. Hvor DBU faktisk gerne vil have os, at vi skal flyve direkte til Aarhus, hvor de vil inkludere os på et hotelværelse. Men vi holder så et møde med Faxe og sådan noget, udenom alle de her DBU-folk, der også får med på turen, for lukket døre, hvor vi bliver enige om, at det har vi ikke lyst til. Vi vil gerne hjem til vores familier og ligesom sige hej til dem, inden vi muligvis skal blive kaldt ind igen, ja, hvis det bliver nødvendigt. Også ligesom for, at vi ikke har taget DBU's... hvad man kan sige, deres skulder på det her. For vi var jo ikke på DBU's side. Vi var heller ikke på spillernes side. Vi var jo nogen, der bare gerne ville hjælpe dansk landsholdsfodbold. Ja. Så det var ligesom et signal, vi ville sende til hele omverdenen om, at okay, vi er ikke på DBU's side her. Vi er ikke DBU's spillere. Vi er bare nogen, der gerne ville hjælpe. Ikke? Så vi vælger at tage hjem i stedet for. Selvom det var DBU selvfølgelig ikke så glad for. Men det vælger vi at gøre, og det viser sig så, at de jo så efterfølgende finder en løsning med de rigtige spillere. Og det tror jeg også, at vi var en del af. Jeg tror da, at vi var med til at skubbe dem i en retning af, at de kunne finde en løsning. Og det er jeg selvfølgelig stolt af. Jeg er glad for at have påvirket landsholdsfodbold i den retning, og at vi kunne få, nu bliver det så EM til sommer på dansk grund. Det, når man tænker tilbage, det var jo... Det er stort, og hvis den ikke var blevet spillet den kamp, så ved man jo ikke, hvad der kunne have sket, om vi overhovedet havde haft muligheden for at spille EM til sommer. Ja. Så man kan sige, ingen ved, hvad der var sket, men man kunne frygte det værste. Ja. Så uanset hvad folk har at sige til det valg, jeg tog dengang, og jeg kan huske, at jeg fik rigtig mange hug for det, selvfølgelig også mange positive, men så er det noget, jeg altid vil være stolt af, og en beslutning, jeg altid vil stå ved. Om du spurgte mig om 30 år, så vil jeg stadig sige, det var det rigtige at gøre. Så kan folk være enige eller uenige. Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke gøre alle tilfredse med den beslutning, jeg har taget, men for mig var det den rigtige. Daniel, tak for dig, mand. Selv tak. Fedt, mand.